Hi Sarah. Hi. Wollen wir kommen hin, war? Ja. Komm hin. Tak for det. Hvad så? Giver du en rundvisning? Ja, det kan jeg godt. Vil du se vores fine badeværelse? Super god plads. Der er det, der skal være. En lækker bruser. Plads til toilettasker lige. Det kører. Og skal lige sige, at vi måske nogle af dem, der roder mest. Og det ser egentlig okay ud lige nu, men det er status. Vores fine værelse. Hvem er det, du bor sammen med? Celine. Hej. Ja, kan du sige hej til kameraet? Kan du sige hej? Hej. Hvorfor bor du sammen med Celine? Jamen, hun er holdets bedste roomie. Woo! Ja, ligesom holdt sammen fra start af, det gør vi stadig. Og så accepterer hun også, at jeg bor sådan her. Og jeg bor sådan der. Så det er sgu udmærket. Der er højt til loftet, og fin udsigt ned til den store vej. Det kunne ikke være meget bedre. Så er du tilfreds med værelset? Ja, ja. Totalt tilfreds. Gode senge, hvor vi kun sover her i en nat. Fin senge. Det er meget lækkert. Der er ikke sådan super meget at se sådan, derude, men altså... Der er en sø. Flod. Don. En sø. Flod. Apropos at se noget, har I været på noget sightseeing herovre? Ja, det har vi jo tidligere i dag. Gik nogle af os ned til den store katedral, der ligger tættest på. Guldkatedralen. Smuk, smuk, smuk. Men det var også koldt, så det blev ikke så lang tid. Men det var da en fin tur, og lige komme lidt ud og få noget luft. Så nu skal vi bare have tiden til at gå, ikke? Eller frem til kamp i morgen. Ja, apropos kamp i morgen mod Rostov Don. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Ej, jeg tror, det bliver svært. Vi er klart underdog, så ja, det gælder om at stå imod, tror jeg, pres fra publikum og ja, pres fra dem. Jeg synes, vi holdt os godt med i kampen sidst, eller måske jo godt med i de første 30 minutter, så kommer vi til at slippe lidt i anden halvleg. Men hvis vi skal have en chance, så skal vi være på i 60 minutter, tror jeg bliver afgørende. Men altså, det bliver en stor oplevelse, og vi vil slå fra os og forsøge, det er klart.